Vil du gerne nemt bage flotte kager, der ligner en million? Prøv at se, hvad Køkkenfreak havde gang i sidste uge. Ja, nu er vi på Hamburg Hovedbanegård. Så kommer vores tog, som skal bringe os helt til Italien. Vi skal på fabriksbesøg på Silikomart. Ja, så er vi kommet til Italien. Nu skal vi have lejet en bil. Jeg tænker, vi bare tager en fjert. Og nu nærmer vi os endelig Silikomart. Har du været her før, Line? No. Så jeg skal lige... der har de et stort skilt derhen. Det var da dejligt. Det er vel her, der ringer på. Går du ind og ringer på, Martin? Welcome to Silikomart showroom. Thank you. Vi startede i Hamburg, og nu er vi hernede. Og nu er vi i Silikomarts hovedkontor i Padova, som ligger mellem Venezia og Verona. Det er et ordentligt showroom, så der får vi en lækker espresso-kaffe lavet direkte. Ja, pictures, ja. Det er ren himmerige, det her. What are you talking about? We're talking about that. Always Silikomart. Silikomart får en helt ny linje af silikonform, som vi måske vil kunne få i vores butik allerede i august her i år. Helt nye ting. Helt nye, super spændende nydesignede form. Wow. Og prøv lige at se nogle gigantiske forme her. Prøv lige at se, hvor mange de har her. Jeg troede, vi havde mange i Køkkenfreak, men det er da intet mod hovedkontoret. Her har vi isformen, som vi kender fra Køkkenfreak. Men her har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, jeg ved over 20 forskellige isforme. Her har vi så også macaronsforme. Og blandt andet en, der kan lave hjertemacarons. Og så også æsker til at transportere macarons i. Og her en hundeform. Prøv at kigge her. Hvad er der her? En forform. Anne Engel. Og her lidt til kærligheden. Rose og en type hjerte og en origami, amore og en sakura origami. En burgerform. Og her endnu flere lækre forme. Her har vi deres to produktionsområder. Der må vi selvfølgelig ikke gå ind og filme, fordi det er fabrikshemmeligheder, men det er også fint nok. Det er simpelthen deres demonstratorium, hvor man kan komme og få kurser og workshops. Silikomarts professionelle tv-køkken. Og her har de åbenbart været i gang med at lave de her kager. Det ser lækkert ud. Og friske kager, så der er drengene jo straks på. Nå, hvor. Er det gode? Ja. Alina, thank you for visiting Silikomart and a small present for you. Thank you so much. If I were depressed, I'd bake a cake, but I feel like a diva, so I bake a wonder cake. Ja, så er vi færdige med vores fabriksbesøg. Ja, så er vi på vej hjem til Danmark igennem Tyskland. Vi blev utroligt positivt og venligt modtaget nede i Italien hos Silikomart. Så det var dejligt at få etableret yderligere god kontakt til vores italienske venner. Ja, så er jeg tilbage i Svendborg her i Danmark. Og efter en rigtig god tur til Italien, så er jeg rigtig inspireret til at give jer endnu flere former.